I dag der vil jeg gerne vise jer en haul. Jeg vil gerne vise jer de ting, jeg har købt. Jeg var i København i går med min kæreste og hans familie, og vi var på Strøget, og vi var i Fisketorvet, altså det indkøbscenter, de har, som er rigtig stort og rigtig lækkert. Og ja, jeg vil simpelthen vise jer, hvad jeg har købt. Først på Strøget, der var jeg i Zara, og jeg ved ikke, om man siger Zara eller Zara. Og her er posen. Det jeg købte var en kjole, og min storebror og hans kone plejer at give mig fødselsdagsgaver. Det er snart min fødselsdag, men så vil de give mig 300 kroner i stedet for på min konto. Og så købte jeg den her for de 300 kroner, for den kostede nemlig 300 kroner. Og det er bare sådan en kjole her, som går ned til lidt over knæene, og det her det faktisk sådan ser ud bagved. Den går sådan ned. I sådan en V bagved, og hvor der er fire knapper her, og så er det her faktisk foran. Den går sådan lidt højt op til halsen, og det er en medium, og ja, det er den kjole. Så var jeg også i H&M, og der købte jeg den her bluse, som jeg har på. Det er sådan en her. Ja, jeg ved ikke engang, hvad man kalder den. Det er vel en lille slags jakke. Det er bomuld, akryl og polyester. Så ja, der er lidt bomuld her, som I kan se. Den er rigtig dejlig her på. Og den går bare op, så der er ikke nogen lynlås. Og den har sådan nogle skulderpuder. Bare sådan nogle små skulderpuder, så ja. Det kan jeg rigtig godt lide. Den her kostede 350 kroner. Derudover så fandt jeg en rigtig flot bluse, som først da jeg så den, kiggede jeg faktisk ikke på prisen. Jeg synes bare, den er rigtig, rigtig, rigtig køn. Og det er sådan en, jeg ved ikke, om man kalder den tanktop, en top. Og den går sådan lidt ned her, ikke for meget, den er ikke så nedringet som sådan. Og så har den blonder ud på her. Og den kostede 80 kroner, som I kan se her. Og jeg har den i medium. Og ja, den er bare utrolig flot, og jeg kan rigtig, rigtig godt lide den. Og for 80 kroner, ja, der kunne jeg rigtig lade være. Derudover købte jeg også lige nogle hårnål, for man kan aldrig have for mange hårnål. Og ja, nu hvor jeg har sådan blond hår, jeg ved godt, jeg har mange udkroninger og sådan noget, men jeg skal faktisk til frisøren på fredag og få farvet mit hår lyst. Eller min udkroning og lyse. Altså for når jeg har det op, er det meget tydeligt forskellen, fordi det stopper ligesom her. Hvor min rigtige farve er, og det er sådan en leverpostejsfarve, den kan jeg ikke lide. Så ja, det er de hårnål, jeg købte. Det er bare sådan nogle guldfarvede til 20 kroner. Så den sidste butik, jeg var i på Strøget. Jeg var også i andre butikker, men jeg købte ikke i alle butikkerne, jeg var inde i. Og det var i Ilum, og vi tog i Sephora. Sådan der. Og jeg har købt mit Klinik 3-trin-sæt, fordi jeg prøvede det nemlig i sådan en prøve, som jeg ved ikke, om jeg fortalte om det. Jo, det gjorde jeg. Jeg fortalte om det i min favoritvideo, september favoritter. Og ja, den ser bare sådan her ud. Der er de tre trin, altså sådan en sæbe, ansigtsrens, skin tonic og creme. Og den er rigtig, rigtig, rigtig god. Jeg har prøvet den, jeg brugte den her i går og her til morgen. Og ja, jeg vil så bruge den, indtil jeg ikke har mere. Den jeg har, det er dry combination, så til tør hud. Man kan også få sådan lidt mere et lyserødt sæt, og det er til olieret hud. Men det her, altså den der hedder skin type 2, altså tør hud, der står stadig, at man har en olieret T-zone og sådan tørre kinder. Og det er også derfor, altså jeg bliver stadig sådan olieret i T-zonen, og her specielt på, på kinden. Chin. På hagen hedder det jo. Og så bliver jeg også sådan lidt tør på kinderne, eller over alle de andre steder. Så var jeg også forbi Benefit inde i Sephora, og jeg købte deres The Pore Professional. Og det er simpelthen en primer. Den ser sådan her ud. Normalt synes jeg, det er lidt irriterende, når man har sådan en skrue indpakning, fordi det er nemmere bare at have sådan en, man åbner. Men det går nok. Den er sådan lidt hudfarvet. Jeg kan prøve at vise jer det. Tabte jeg lige proppen. Jeg kan prøve at vise jer det. Okay, hvis I kan se det. Det der er primeren. Jeg kan lige smøre den ud. Det bliver så blødt, når man smører ud.
kan jo ikke se noget. Så altså, når man smører den ud, skal vi lige have proppen. Det sidste, jeg købte inden for Sephora, det var den her Bliss Raspberry Champagne Body Butter. Og først købte jeg den, fordi at jeg her mangler en body lotion. Og så fordi, at den dufter af en blanding af champagne og hindbær, og det er bare den bedste kombination. Altså, og så har den ikke nogen parabener, og det er jeg rigtig glad for, fordi sådan nogen, der dufter rigtig, rigtig meget, kunne man godt tænke, der er en masse skidt i, men det er ikke sådan. Så jeg glæder mig rigtig meget til at bruge den her. Jeg har ikke brugt den endnu. Og jeg bruger stort set body lotion hver gang jeg har været i bad. Jeg bruger det altid, når jeg har barberet mig på mine ben og så videre. Men jeg bruger den som regel altid, når jeg har været i bad. Så ja, det er i hvert fald rigtig godt for kroppen, specielt her til vinter. Derudover der fik jeg to prøver på Sephora's primer. Og ja, jeg har allerede købt en primer nu, men jeg vil da gerne prøve nogen. Og det er Sephora rigtig flinke til, ligesom at spørge, om du vil have nogle prøver med. Så jeg elsker Sephora, og når jeg har mulighed for at komme derind, så tager jeg altid derind. Så tog vi hen til Fisketorvet, og der var jeg inde i Message. Så ja, jeg købte et par bukser. Og det her, jeg har et par bukser, der sådan er cowboy-agtige. Men jeg elsker cowboy-bukser, og de her var så behagelige at have på. Og de ser sådan her ud. De er bare nogle helt almindelige cowboybukser, og de går selvfølgelig tæt på benet ned for neden. Det er sådan nogle skinny jeans. Og mærket er Global. Jeg er en størrelse medium. Det er jeg som regel. Og de kostede 400 kroner. Og det er bare nogle rigtig, rigtig gode bukser, der ligesom smyger til mine ben. Og ja, nu har jeg vist også nok bukser. Så købte jeg også en bluse derindefra, og den her er mærket Minimum, og det er også en medium, og den kostede 450 kroner. Og den ser sådan her ud. Det er blonder, der er på, og den er bare rigtig, rigtig flot, og den er rigtig flot på. Og jeg har det sådan lidt, ja, jeg har lidt topmave, og jeg har det sådan lidt med stramme bluser, kan det godt hurtigt ikke se så godt ud på mig. Men den her er bare så pæn på mig, og jeg ved ikke, om det er, fordi den har lidt et ekstra lag herinde, det har den nemlig. Og så er det også, jeg ved ikke, om det er blonderne, der gør det, men den er bare rigtig flot. Til sidst, der var jeg i Matas, og jeg købte bare en hårspray fra Schwarzkopf. Deres Got To Be-kollektion, og den hedder Rockin' It. Jeg skulle bare have en hårspray, så jeg tænkte, den her er fin, og den var ikke så dyr som nogle af de andre. Nu har jeg lige brugt den her til at tage mit hår tilbage, det er jeg godt nok glad for, fordi det bøvler jeg tit med at få mit hår lagt helt tilbage, og der står altid et eller andet hår ud på siden, og det gør der ikke i dag. Så ja, det var, hvad jeg købte i Matas. Det var alt for min haul. Jeg håber, at I kunne lide min video. Det her er nogle ting, jeg er rigtig, rigtig glad for, og jeg har brugt mine egne penge på det. Og ja, det var en rigtig, rigtig hyggelig tur til København. Jeg håber, I nød videoen. Tommel op og abonner, og jeg kan slet ikke mere. Tommel op, kommenter og abonner, og vi ses senere. Hej hej!